blev jeg også, og så der var simpelthen for lidt min tid. Simmer Hans, du kommer helt fra Ærø. Hvorfor gør du det? For at bakke op om det her. Nu er der endelig nogen, der tør at gå frem. Vi har tidligere prøvet, men er hver gang blevet standset af BET eller Udenrigsministeriet. For et år siden, hvor vi forsøgte en pengeindsamling, blev jeg ringet op af først af Udenrigsministeriet og senere af BET og bedt om at lade være. Hvorfor tror du, at BET beder om at lade være? Ja, de siger selv, at det er fordi, at det skader forhandlingerne. Jeg tror mere, det er bekvemmelighed, at man ikke ønsker så meget en omtale af det. Fordi det viser sig jo, at der jo ikke foregår nogen forhandlinger. Det har Ekstra Bladet undersøgt. Vil du sige, at der sidder nogen helt nede i Somalia? Det er Somalia, han har taget til fange, eller som gissel, ikke? Ja. Og der er ikke sket noget som helst der? Nej, fordi pludselig så er almindelige røver og banditter jo blevet til at det her, terrorister. Jeg ved ikke, hvornår at almindelige forbrydere er terrorister, og hvornår de er forbrydere. Ja. Hvordan kan det være, at Ærø er blandet ind i det her? Fordi at Søren kommer fra Ærø, og selv er en af hans bedste venner, og min lille søn, der står siden af, er hans gudsøn. Altså Søren, Søren blev voksendøbt sammen med Max i sin tid. Okay. Synes du, at rederiforeningerne gør for lidt? Ja, det gør det. Hvorfor tror du det? Ja, fordi at der ligger ingen pres på rederiet, Leopard, som blev kapret. Nu talte vi før om PT. Har du blevet opsøgt, eller har de ringet til dig? Ja, ja. De har ringet og bedt mig om at forholde mig roligt og ikke foretage mig noget. Og hvorfor tror du, de gør det? Jamen, jeg tror kun, det er bekvemmelighed. Altså, man ønsker ikke at skal presses til noget. Hvad er de største ønsker i dag, der kunne ske nu? Det er, at Søren kommer hjem. Og jeg mener, der er masser af muligheder. Selv har jeg prøvet at undersøge, hvis ikke at den danske her er i stand til at præstere noget, så kan man uden større viderelag leje den afrikanske alliance her. De koster 5.000 kroner per mand, inklusive håndvåben. Så kunne man sætte dem ind jo. De er nede på stedet. Det er dem, der i forvejen jo kører vagt for dem, der rejser rundt dernede. Okay. Held og lykke med demonstrationen. Tak for det. Ola, halløj, og velkommen til København, for de er der rejser til. Og tak til de københavnere, som er kommet. Og jeg synes, det er flot, at der er så mange mennesker, der lader hånd om, hvad Udenrigsministeriet synes, vi skal gøre. Og hvad Rederiforeningen synes, vi skal gøre. Det er vist ved at være tid, at der sker noget mere end det, de har formået. Jeg skal ikke holde nogen taler som så. Jeg skal bare sørge for, at tingene kommer til at køre nogenlunde stille og roligt. Og det første vi skal møde, det er Poul Madsen, som er chefredaktør på Ekstra Bladet. Han kommer og taler til jer. Skal vi starte med Svend Åge Madsen fra Ekstra Bladet, som jo har ført an i kampagnen for frigivelse af Eddie og Søren og deres kammerater. Velkommen! Yeah! Ja, Svend Åge hedder jeg så ikke, men det gør ikke noget, Søren og Poul Madsen. Det er en fornøjelse at få lov til at komme her og tale til jer. Det er meget, meget stor fornøjelse for mig at komme og tale til. Jeg synes, det er dybt, dybt imponerende, at så mange mennesker er mødt frem i dag, kommet hele vejen fra Ærø til København, for at gøre opmærksom på, at der er noget helt galt. I er blevet mødt af tavshed, I er blevet mødt af trusler, mere eller mindre skjulte, om ikke at møde frem. Alligevel er I kommet. Og jeg vil bare sige, hvis det var sådan, at tavshed i den her sag gjorde, at Eddie og Søren kunne komme hjem, så var de kommet hjem for længst.
Jeg synes, det er en skamplet på Danmark, en skamplet på demokratiet, at man ikke har gjort noget. Og jeg synes, hvor meget er det i virkeligheden et menneskeliv er værd? Er det 5 millioner? 10 millioner? 15 millioner? Er det ikke ligegyldigt? Kunne man ikke godt betale de penge, der skal til for at få Eddie og Søren hjem nu? Jo! Kunne politikerne på Christiansborg ikke godt gribe ind, når det er helt åbenlyst, at Eddie og Søren og de fire filippinske kammeraters selskab Rederi ikke har været i stand til at gøre noget, eller ikke har ville gøre noget? Kunne man så ikke godt finde en anden vej og få de penge frem på? Jeg synes, det er en skandale, at politikerne ikke har gjort noget på nuværende tidspunkt. Den eneste måde, hvorpå de kan komme hjem, det er, at man betaler pengene nu. Så må man forfølge piraterne efterfølgende. For min skyld kan man sende droner ind og slå dem ihjel, hvis det er det, man vil bagefter. Men nu skal de hjem, og det skal være lige nu. Jeg har en hilsen til jer fra Eddies mor i Chile, som vi har talt med her til formiddag. Hvis du lige vil holde mikrofonen, så skal jeg lige finde den frem. Fordi en anden ting, som I også har været udsat for, det er jo faktisk, at der er nogle mennesker, som udgiver sig for at være meget, meget tæt på specielt Eddie Lopez og hans familie. Vi har talt med Eddies mor mange gange, og hun sender jer her på Slotsplads, eller her på Christiansborg, foran Christiansborg, de varmeste tanker. Elena siger her til morgen, fra Chile til jer, jeg siger en uendelig stor tak for, at I hjælper mig med min søn og de fem besætningsmedlemmer. Det er, hvad jeg allerhelst vil have, at andre også skal gøre. Vi skal fortsætte. Vi skal fortsætte sammen. Jeg bor her med min datter, med hendes to døtre, og jeg er sammen med Eddies barndomsvenner. Vær sød og hjælpe mig. Det er det eneste, jeg beder om. Hvis man bare lader tiden gå, så dør de, så kommer de aldrig hjem. Det er det, vi ikke har lyst til skal ske. Det er det, der ingen vil have skal ske. Allermindst mig, som er Eddies mor. Jeg vil gerne se ham igen. Det er det, jeg beder jer om. Por favor, hun taler spansk. Tak, fordi I støtter min søn og de fem andre. Så vil jeg til sidst sige til jer, at nu er I kommet hele den lange rejse i København for ævre i mange af jer. Vi kommer den anden vej i morgen, hvor vi er i Marstal kl. 12. Fordi det, der er sket udover, at I nu har iværksat det her fantastiske initiativ, det er en hel række mennesker begynder at støtte op om, at der nu skal ske noget. Så en kæmpe stor lastbil, en vognmand, der hedder Leif, han kører til Marstal i morgen, hvor han har sagt, jeg vil køre rundt i hele Skandinavien på min bil og have et kæmpe stort, der står, nu skal de hjem, hjælp Eddie og Søren. Så han kommer ned til jer i morgen, sammen med os fra Ekstrabladet, for at sige tak til jer. Det gør vi også her. Nede i Slagelse, der sidder der nogle folk, der har fået lavet en hel masse streamer til deres biler, sådan at man nede i Slagelse også kan køre rundt med budskabet. Hvis nogen af jer har været inde og se jeres egen Facebook-side, så er der faktisk søfolk, der også sender hilsner hertil, og ikke mindst til Vilje om, at nu skal de befries. De vil gerne have været i dag, nu sender de hilsen den vej. Der er mange, der gør det samme som jer, og det er den eneste måde at presse politikerne på over rederiet, det er at stå sammen og få den hjem nu. Eddie og Søren skal hjem nu. Tak for ordet. Ja, tak til Poul Erik, var det vist. Poul Madsen fra Ekstrabladet. Sig mig, hvorfor er du her? Jeg er her, fordi jeg vil gerne støtte et så flot folkeligt initiativ som det her, hvor en hel masse mennesker siger, at nu skal der ske noget. Vi skal have de her to danske søfolk hjem nu, og hvis vi ikke får dem hjem nu, så dør de. Demonstrationen er stor. Hvorfor tror du, at alle de mennesker kan komme op en kold vinterdag? De kommer her for jo at vise politikerne, at nu må de blande sig. Når rederiet åbenlyst ikke kan finde ud af at få deres to søfolk hjem, så må politikerne blande sig. Jeg synes, det er imponerende, at så mange mennesker på en iskold dag her foran Christiansborg kommer for at vise deres utilfredshed og for at sige til politikerne derinde, nu må I se at komme i gang. Simpelthen rederierne gør det for lidt for det.
Rederiet efter vores bedste overbevisning, vi har nu kørt kampagne i over 200 dage på Ekstrabladet, hvor vi har gjort opmærksom på det her. Vores overbevisning er, at Rederiet gør alt for lidt. De har pengene, men de vil ikke bruge dem. De forsøger på usel vis at forhandle prisen ned for at spare nogle penge. Det synes jeg simpelthen er en skandale. Og politikerne, hvad siger de? Politikerne holder sig i baggrunden, fordi dogmet er jo, at hvis der ingen omtale er, så hjælper det gidslerne hjem. Der er jeg bare nødt til at sige, hvis ingen omtale, hvis tavshed var hjælpen, så var de for længst kommet hjem. Så hører vi, at PET har blandet sig lidt i nogle af demonstranterne og sagt, at hvis I gør det, så kommer det i det repressalier. Har vi hørt? Jamen altså, man har fra Udenrigsministeriets side forsøgt at påvirke demonstranterne her, altså folk, der arrangerer den her demonstration, til at lade være med at arrangere den. Det har heldigvis ikke påvirket. De har også forsøgt at påvirke os i flere omgange, men igen, hvis tavshed var måden at få dem hjem på, så ville jeg gerne holde min kæft. Men det er ikke måden. Nu har de været gidsler i 2 år. Og de største ønsker lige nu? Det er, at de kommer hjem omgående. Tak skal du have. Ikke? Dorte, det er koldt i dag, og du står her ved Christiansborg. Hvor kommer du fra? Jeg er født og opvokset her på Sjælland. Jeg bor her i København. Men mange af de andre, der kommer her, de er jo fra Ærø, hvor en af de fyre, som sidder som gidsler i Somalia, også er fra. Ja. Sibber, der er rigtig mange mennesker herinde i dag. Hvorfor tror du, der er så mange? Ja, det er jo fordi, at vi alle sammen jo godt kan sætte os ind i den håbløshed, det må være ikke at vide, hvad der skal ske. Og for de her 2 mennesker, der er det jo en håbløshed, der har stået på i flere år. Og det må simpelthen være det værste. Vi har snakket om det derhjemme. Altså, hvis nu man vidste, hvad der skulle ske, så var det måske til at overskue med det her uvisheden. Og det er jo det, den smerte, vi alle sammen kan mærke og ved, at vi ingen af os ville ønske, at vi selv skulle opleve. Sibber, politikerne, hvad gør de ved det? Ja, forløbet har vi jo hørt, at de ikke gør noget. Vi ved jo ikke, vi får jo hele tiden at vide, at vi skal være stille, så de i fred og ro kan forhandle. Men jeg synes, det er lang tid, at vi skal forhandle i. Stilhed er altså ikke det rigtige? Nej, vi bliver nødt til at være nogen, som sender signaler om, at det her ikke er i orden. Det er jo den eneste demokratiske måde, vi har at sige, kom nu, det skal gøres noget nu. Men nogen har været væk i rigtig mange år nu. Ja, de har været væk. De her 2 har været væk i 2 år. Men der sidder jo masser af andre. Der sidder jo rigtig mange fra 3. verdens lande, som måske ikke tænker så meget på individet, som vi gør her i landet. Og dem tænker jeg selvfølgelig også på, at det er fuldstændig urimeligt, at der ikke er nogen, der bakker dem op om de forfærdeligheder, de er udsat for på nuværende tidspunkt. Tror du, de kommer hjem snart? Det bliver jeg nødt til at tro på. Jeg bliver nødt til at tro på, at mennesker kan opføre sig anstændigt, at rederen kan opføre sig anstændigt og se, at han har et ansvar for sine ansatte. Tak skal du have. Velbekomme. Men den løsning for dem, der sidder dernede, det bliver de endløse, hvis vi ikke griber ind nu. Men sig, hvad jeg vil sige. Jamen, sig mig, Henning, hvad laver du herinde i København? Jamen, jeg er derinde og demonstrerer i dag. Jeg har fri fra arbejde i dag, og jeg sejler på en lille rute, der hedder Skarø-Drejerutene. Fra Svendborg til Skarø og Drejø, og så jeg har tilfældigvis fri i dag. Og du er fri for pirater i det farvand? Det er jeg. Jeg har haft de pirater, jeg skulle have det på Lagos. Førhen, da jeg sejlede som skipper dernede. Ja. Nu er I inde og demonstrerer. Hvad demonstrerer I for? Vi demonstrerer for at få Eddie og Søren fri, og også de 4 filippiner, og der sidder mange andre søfolk dernede, som også er til fangetaget. Men Eddie og Søren, i morgen har de siddet i 2 år, og det er uligeligt for dem at ikke at vide, hvornår de kommer fri. Og jeg synes, skibsrederne, de har fejlet fuldstændig i den her sag. Sig mig, gør politikerne for lidt, eller hvad sker der herhjemme i Danmark? Ja, havde vi haft Obama, så havde de været fri for 1,5 år siden. Det kan vi jo se dengang, at Obama han sendte nogle jægersoldater ned at befrie nogle nødhjælpsarbejdere. Der var også en dansk kvinde iblandt, og hun kom ud med samme hjælp. Så vi har jo de her jægersoldater, der er uddannet til det samme, ikke også? Det er bare at få dem sendt afsted, jo. Men de er jo optaget nede i Afghanistan.
Ja, men de kan sgu godt lige slå et smut derovre til Somalia. Ja. Sig mig, tror du udlandet gør mere ud af det? Altså, som du selv siger, USA gør det. Men man ser også andre lande gør også mere ud af det, end vi gør Danmark. Gør for lidt herhjemme? Ja, jeg synes, vi gør for lidt herhjemme, altså, for det, vi er for pivet i den henseende her. Jeg har jo set, når jeg sejlede på Lagos, ikke også, at russerne der, de gjorde kort procent med piraterne, de skøb og så hældte dem ud over scenen. Vi har selv set dernede, vi har været dernede, og vi har set, at man skyder bare bådene ned, når der kommer pirater, så dør de bare. Ja, ja. Men det er åbenbart den eneste vej frem. Men selvfølgelig de er jo sultne piraterne, men det skal ikke være på vores bekostning, at de skal, at de skal lave penge. Det synes jeg i hvert fald ikke, det er. Og du ønsker nu, hvad sker der nu? Jeg håber, der sker noget nu. Vi kan jo kun håbe på, at politikerne de vil vågne lidt op og gøre et eller andet, eller få en indsamling i gang, så vi kan få piraterne eller få de søfolkene hjem og få dem løsgivet fra piraterne. Så vi overfordrer alle danskere til at samle lidt ind nu? Jamen det bliver vi næsten nødt til, for politikerne de gør ikke noget, jo, og de vil ikke forhandle med piraterne, så vi må jo samle en gruppe, der kan forhandle med piraterne. Ja. Tak skal du have, og held og lykke med det. Tusind tak. Sonja, det er iskoldt i dag, at du ser demonstrationen. Ja, det er jeg. Vi kan jo ikke være andet bekendt og sørge for, at vi får vores egne folk hjælp igen. Det kan jo ikke være rigtigt, at de skal straffes for at passe deres arbejde. Altså, vi har søfolk ude, men der bliver gjort for lidt for det. Altså, politikerne gør også for lidt. Der bliver jo ikke gjort noget for dem, som vi har, der bliver fanget nede i bugten dernede ved Somalia. Men når amerikanerne sætter jægersoldater ned og fanger piraterne og redder, ja, er det sådan, vi skal gøre? Ja, i min verden så er det ja, og jeg tror faktisk, hvis vi spurgte vores egne jægersoldater, om de ville være behjælpelige, så er jeg sikker på, at vi nok vil få svaret ja. Så vi opfordrer til jægersoldater om, hjælp nu til her, det er søfolkene, vi så også skal redde. Er det bedre end Afghanistan? Ja, jeg ved ikke, om det er bedre, men skal vi ikke sige, at det er 50-50? Tak skal du have. Gitte, du står her, hunde fryser, midt på Christiansborgs Rådsplads. Hvorfor gør du det? For at vise min sympati og medfølelse for dem, vi har strandet dernede af danskere, og der mangler noget hjælp her fra politikerne. Og blandt andet, nu står jeg her med en masse danskere, der prøver at hjælpe, og nu tænker jeg blot, hvor er de somaliske foreninger henne, der altid råber om hjælp og får hjælp og udvandringsbistand osv. Hvor er de i dag for at gøre noget for vores folk? Hvad siger man, bistandshjælp til Somalia? Den skal der bare stoppes nu. Der er ikke mere. Og det tror det hjælper? Det ved jeg ikke, men jeg er også snart ligeglad, fordi der skal noget til for at hjælpe de danskere her. Tak skal du have. Det var så lidt. Lise Lotte, Dansk Folkeparti, og du er her. Du er en af de få politikere her. Jamen, det er jeg. Jeg støtter dig op om demonstrationen. Sig mig, det der med pirater og støtte til somaliske foreninger og alt det der, skal vi snart støtte alt det der Somalia? Nej, vi skal da ikke støtte dem. Overhovedet ikke. Altså, når vi ser, hvad de gør ved vores landsmænd, og at man ikke kan sejle forbi deres land, uden at man bliver taget til fange, så skal vi da bestemt ikke sende penge ned til dem. Tværtimod, så må man da stramme skruen i stedet for. Nu er der en masse mennesker samlet her, og mange af dem har jo fået at vide, at de skal helst ikke udtale sig og lave den demonstration. Hvorfor tror du det? Jamen altså, jeg kan som sådan godt forstå det, fordi vi ved, at der er somalier i landet, der refererer direkte ned til de mennesker, som holder vores danskere til fange. Og selvfølgelig er det et problem, men derfor mener jeg også, at en udenrigsminister måske en gang imellem kun kunne gå ud og berolige folk og sige, vi har styr på det, eller vi forhandler i hvert fald, eller et eller andet, der gør, at borgerne kan blive tilfredse og trygge, når man ikke hører noget, og det er nu i 2 år, så er det altså meget lang tid at gå og vende som borger. Man vil gerne have noget viden. Er danskerne for sødsovartige, når vi er nede med krigsskib? For eksempel, vi har talt med russiske søfolk på russiske krigsskib. De skyder bare bådene ned, og så bliver de sunket, og alle piraterne dør. Jamen, jeg er helt enig. Man er på blødsiden, at der skal kunne være vagter på bådene, som også skal få lov til at skyde, uden at de så skal trækkes i en eller anden ret, fordi de nu har skudt en forbryder. Og på samme måde med
at man skal kunne dømme dem, i stedet for bare at kunne sætte dem i land, fordi så tager de ud og gør det samme en gang til. Tak skal du have. Sig mig, Maria, er du arrangør det her? Vi er tre, som har været sammen om det, ja. Men, hvorfor gør I det? Fordi at det kan ikke passe, at der er nogle mennesker, der skal sidde i fangenskab i 2 år. Vi mangler så en derfor, Vestergaard her. Uanset hvem det er, man skal ikke sidde i fangenskab i 2 år. To år er jo lang tid, men det er tre år nu, ikke? Jo, ja, det går ind i det tredje år i morgen, jo. Ja. I morgen er det 2 år, præcis 2-årsdagen, ja. Er det nogen, du kender? Min mand har sejlet sammen med Søren. Så i søndags, da Ekstrabladet bragte en artikel, hvor der stod, at vi dør hernede, der kunne jeg se min mands ansigt, som selv er sømand, jo. Og jeg kunne slet ikke, klare det mere. Jeg tænkte, vi bliver nødt til at gøre noget. Og det var der, vi så var rigtig mange andre, der også synes. Så vi fik skal... på banen på 5 dage. Ja. Hvem skal bankes op i hovedet? Politikerne eller rederierne? Jamen, det er rederiet helt sikkert. Det er dem, der har ansvaret i min verden i hvert fald. Jeg synes, det er forkasteligt, at de kan overveje og bare efterlade deres folk på den måde. Jeg synes, det er forfærdeligt. Og det er jo ikke kun de 6 mennesker, der sidder dernede. Det er også fremtiden. Min lille dreng, der ligger hernede, altså, han bliver højst sandsynligt også sømand. Vi bor på Ærø, jo. Så sådan noget skal ikke ske for ham. Jeg skal ikke være moren med en dreng, der sidder i fangenskab et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvad jeg vil gøre. Hvad skal krigsskibene gøre med piraterne, når man møder nogle pirater og siger, der er pirater her? Skal vi bare skyde dem, eller skal vi tage dem til fange og sætte dem i land igen? Ja, ved du hvad, altså det kan jeg næsten ikke tage stilling til. Altså hele den der med at så sætte dem i land med mad, sådan som vi gør nu, så vidt jeg ved, det virker meget pænt fjollet. Men russerne, det skyder dem jo. Ja, men altså vold avler vold, så det synes jeg heller ikke er så smart. Altså, det er et svært spørgsmål, det er filmet svært spørgsmål. Hvad vil du ønske lige nu? Jeg vil ønske, at de 6 sømænd, de stod her ved siden af os og kom hjem i dag. Det vil jeg ønske. Ja, han er altså ikke med. Okay, tak skal du have. Selv tak. Ja, vi tager lige øl, det også. Simon Werner, du har været sømand i 55 år. Du ved lidt. Men sig mig, hvad synes du om alt det der pirateri og regering og jeg ved ikke hvad? Jamen, som jeg har skrevet brev til Willy Søvndal, hvor jeg beder dem om at beslaglægge rederiets aktiviteter for at få dem hjem. For det kan ikke være rigtigt. Så kan man beslaglægge rederiets aktiviteter, og så... bankfærdig arbejde, og så kan de få pengene tilbage, når der er nogen tilbage. Det var en ny tankegang. Jamen, det har jeg skrevet til Willy Søvndal for et stykke tid siden. Og jeg har det også lagt ud på min hjemmeside, som du har fået adressen til. Der har jeg brev til Willy Søvndal, det ligger det fuldt til. Og jeg har lavet en tale her til os, men der er masser af folk, der holder tale, så den holder jeg i lommen. Og hvis søfolkene, der er taget som gidsler, hører dig tale, hvad vil du sige til dem, hvis du taler direkte til dem? Ja, så vil jeg sige, at det er synd for dem, men de udfører jo bare deres arbejde, ikke? Det er jo ikke ligesom at dem, der bliver dræbt i Afghanistan og sådan noget. De er professionelle, de har selv bedt om det, de har fået penge for det, men søfolkene, de skal jo sejle der, hvor redderne skive sejler. Er vi for blødsøden over for pirater, altså vores krigsskib dernede? Ja, som jeg lige har skrevet her også, at man skulle tage piraterne, når man fanger dem. Så skulle man sætte dem ned i en båd, så skulle man smide motoren ud over siden, så skulle man give dem et par år, men helst så langt ud som overhovedet muligt, og så lidt proviant. Russerne, det skyder dem jo bare. Jamen, det synes jeg også er en god idé. Det skulle vi kraftigt også gøre. Og hvad med tilskud til Somalia og alle de afrikanske lande? Hvad gør vi med det? Ja, altså, jeg synes, det er uhyggeligt, at vi har Somalia heroppe, som flygter dernede fra, som sidder og sender oplysninger ned, og det ved vi, de gør. De sender oplysningen til, så hver gang der står noget. Det er jo også derfor, man prøver at sige den sag, til siger, så bliver det for dyrt at få gidserne hjem. Men nu har Willy Søvndal fået så lang snor, så han kan hænge sig i den og resten af regeringen også. Hvilken avis i Danmark gør mest for altså, hvad kan vi sige? Det gør Ekstrabladet, PT. Ja. Altså Ekstrabladet er godt, når vi kan bruge dem. De kan også være nogle banditter. Men det sagde han jo også selv, jo ikke? Den ene, der oplevede. Men det er jo søde banditter. Vi har snakket med en af dem. Ja, ja. Jo, altså. Og de er jo gode nok, når vi kan bruge dem, ikke?
men de skriver jo også nogle ting, som de må kalde tilbage. Og når der så kommer berettelse på, så er det på bagsiden af Ekstrabladet, det kommer, ikke? Nu skal du høre, hvis du kunne sige noget direkte til dem, der er taget til fange dernede, hvad vil du sige til dem direkte nu? Ja, jeg vil sige, at det er synd, at den danske regering ikke gør noget for dem. Det er faktisk det eneste, jeg kan sige. Og så kan jeg sige, hvad ved godt mod, men hvordan fanden kan man være ved godt mod, når man er ved at dø af sult? Skal de hjem inden jul til næste år? De skulle helst hjem i morgen. Simon Werner, hvad med en landsindsamling? Nej, det synes jeg, det er en dårlig idé, for hvis vi gør det, så kan redderne rigtig sidde og gnide sig i hænderne, og det kan regeringen også og sige, gud, hvor er danskerne dumme, de betaler jo. Og somalierne, de griner. Så siger de, jamen, så tager vi sgu bare flere til fange jo. Så bliver det kun danskere, der bliver taget til fange. Nej, det ved jeg godt, det er mange andre, men hvis andre lande gør det samme, ikke? Nu har de heldigvis lige befriet Skive, hvor de har været i 3 år med hele besætningen. Men det var den somaliske regering, der gik ind og gjorde det. Men der var jo også en familie, der sejlede igennem det farvand. De var advaret, men alligevel gik det galt. Men de kom hurtigt igen. Advaret i hovedet og i røv, hvis man bruger det udtryk. Men de sejlede alligevel ind i farvandet. Så er man fandme dum. Og som familiefar har sine børn med og sin kone med, så er man kraftig med dum. Men de kom jo hurtigt hjem. Hvem har betalt for det? Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Tak skal du have. Ja. Skulle befries. Der har også været en enkelt heldig af dem, og derfor det er ekstremt højt spil, hvis man begynder at lege militært i sådan en situation. Derfor er jeg kommet til den situation. De penge, de vil have, de skal betales, og så må vi bagefter få dem fra rederiet. Det er den eneste løsning, jeg tager med til. Jeg har foreslået, at vi herinde ved de tykke mure laver om på vores lov. Det er jo sådan, at hvis søfolk ikke kan få deres løn, ja, så kan man tage pant i skibet. Nogle gange har I set skibene ligge i havnene, hvor sømændene var der, indtil de har fået pengene. Og så har fagforeningen sagt, det skib, det sejler ikke, før hyren er ubetalt. Det er en rigtig god regel. Men den regel skal vi have udvidet sådan, at hvis et rederi inden for 3 eller 6 måneder ikke løser sådan en situation som den her, så er der en anden instans, der kan overtage det, men på rederiets regning, og så tager vi pant i rederiet, så tager vi pant i skibet, og så må de betale bagefter. Det kan være en løsning, og det forslag håber jeg, at det kan komme realitetsbehandlinger i, så snart vi har de 6 hjemme. Fordi lige nu er der ingen, der vil røre på den slags ting. Udover det, så skal vi have det der her piratråd. Det kan fandme ikke passe, at en reder siger, at jeg har mere forstand på det, og jeg skal nok finde ud af det, og han har ingen forstand på det, og slet ingen vilje. Der skal vi have sammen de specialister, der ved noget om det, jurister, internationale folk, fagforeningsfolk især, og reder, som har et ordentligt hjerte på rigtigt sted. Og der skal enhver reder, der kommer i den her situation, være tvunget til at lytte til, hvad de kommer og råd undervejs, sådan at det kan være professionelt fra starten, og ikke sådan, at man bare siger, nej, jeg vil fandme ikke gøre noget, og de kan bare hoppe og springe kan. Et piratråd skal vi have nedsat, så snart vi kan få det. Sammen, de to ting sammen, tror jeg, kan gøre, at vi kan forebygge det. Det hjælper ikke de 6 lige nu, men vi er nødt til også at tænke på den lange bane. Og så må vi ellers gøre det optimale for at presse rederiet. De 6, de skal hjem, og det skal være nu, og rederen skal stå til ansvar for det, han har ansvar for. Tak for ordet. Christian Juhl fra Enhedslisten har vi jo her. Sig mig, du står her og med i demonstrationen. Hvorfor? Det er fordi Søren og Eddie og de 4 andre, de skal fandme hjem nu. Og det er jo helt uacceptable vilkår, de er blevet budt, fordi at der er en kynisk redder, der bare vil tjene penge. Og derfor synes jeg, at man skal støtte sådan en demonstration, som Ærø Folken har sat i gang. Hvad kan vi specielt gøre for, at de kommer hjem? Ja, vi kan øge pres på rederiet, og vi kan sige, hvis sådan en redder vil sejle her fra Danmark, så skal han til at opføre sig anderledes, og så skal han sørge for at få betalt, hvad det koster at få dem hjem, og det skal være nu. Og så er det jo rigtig godt, at folk også på den her måde protesterer og bliver ved med at vise, også for dem, der sidder dernede, at der faktisk er mange danskere, der tænker på dem. Det tror jeg også er vigtigt. Nu ser man nok de danske krigsskibere dernede. De tager vi jo op på krigsskibet til fange piraterne, og så sender man dem i land, og man kan ikke gøre ret meget ved det. Skulle man kunne gøre noget andet? Ja, altså jeg har sagt i de debatter, at man burde jo bare tage dem hjem til Danmark, og så straffe dem, og så smide dem i fængsel. Men der er der så nogen, der synes, at det er for dyrt at tage dem hjem. Og det er det værste, fordi hvis de bare bliver sat i land, ja, så kan de jo bare tage en tur mere, ikke? Og der synes jeg, at der skal være meget mere konsekvent.
Man ser russiske søfolk, altså de krigsskibene russere, de skyder bare på dem. Ja, de skyder på dem, ja. Det er der også nogle danskere, der har gjort, og de danske skibe er også blevet bevæbnet nu med vagter. Men så er der nogle pirater mindre. Nå ja, det er rigtigt nok. Jeg går nu ikke ind for, at man bare skal knalde folk. Man skal selvfølgelig smide dem for en dommer, og så dømme dem, og så smide dem i fængsel. Det er klart nok. Og de største ønske lige nu? Det er, at de kommer hjem. Det er, at den her sag bliver hurtigst muligt afklaret, så de kommer hjem til deres familie, og så de kan få et ordentligt liv igen. Og det skal være hurtigst muligt. Tak skal du have. Så fotograferer han jer bag.